Der er absolut grund til de højeste forventninger, når man gæster jagtlandet Ungarn. Her er en jagtpolitik forfinet ud i de mindste detaljer, og kombineret med nogle fantastiske biotoper, skal det give jægerne nogle sublime muligheder for jagt på et meget højt plan. Denne film centrerer sig omkring jagten på dåvildt. Vi skal se drivjagt med al den charme og stemning, der følger med. Vi tilskuer til afskydningen af hunddyr og vildsvin. Vi er på distriktet Labot sydvest for Balatonsøen, som sammen med distrikterne Gyulai og Gód hører til i top 3 i Ungarn, hvad angår dåhjort. Hvert år nedlægges der trofæer på 4,5 til 5 kilo. Labot har været på verdensranglisten med både dåhjort og kronhjort. Det tungeste kronhjortetrofæ vejede knap 17 kilo. Labot er på ikke mindre end 55.000 hektar, og der er ansat hele 18 skytter. Hver skytte har ansvaret for sin egen del af Labot, hvilket giver en enorm erfaring med området. Søren Nielsen pyrscher sammen med sin jagtfører Andreas. Det er første gang, at Søren er på jagt efter dåhjort, og hans forventninger er berettiget høje. Han har erfaret fra kataloger og billeder, og ikke mindst ungarernes egne beretninger, at her kan han altså få sig et drømmetrofæ. Mens Andreas og Søren lister afsted, både hører og ser de dåhjorte. Ungarerne udøver kun selektionsjagt på hjortene, og kunne aldrig finde på at lave en traditionel drivjagt, hvor alt, hvad der kommer for, vil kunne blive nedlagt. Hjorte må faktisk slet ikke skydes på drivjagt, og den nøje udvælgelse sikrer en optimal bestand og rigtig gode fuldskufler. Denne scene viser 2 ting. For det første, at man ikke ser alt, hvad skoven har at byde på, og dernæst er det praktisk taget myldrer med hjorte på Labot. Men Andreas er ude efter et særligt individ, han ønsker nedlagt, nemlig denne hjort. Desværre vælger hjorten at gå ret væk. Andreas og Søren afventer situationen. En anden og meget mørk hjort har åbenbaret sig, strunk, stolt og stivbenet. Men som sagt har Andreas så at sige sat stemplet på den udvalgte hjort, og da jægerne i glimt kan se hjorten forsvinde mod højre bag træerne, må pyrschen fortsætte. Andreas kan sin skov som sin egen jagtbukselomme, og han lægger al sin erfaring i at føre sin gæst frem til byttet. Det er en æressag for de professionelle ungarske skyttere at kunne levere varen. Andreas og Søren går efter lyden, og det er et sceneri, som virkelig skal opleves. Skoven er fuld af musik, og det lykkes Andreas at finde hjorten. Den har sat sig, og dens lave brunstgrønten lyder igen og igen, mens en dåg gør sig kostbar. Forsigtigt pyrscher de sig frem mellem stammerne for at komme tættere på hjorten, som har sat sig efter morgenens strabasser. Klokken er næsten 11, og modlyset er nu en faktor, som jægerne må tage højde for. De mange træer kan nok vanskeliggøre skudafgivelse, men omvendt så virker de også som en form for camouflage for Andreas og Søren. De pyrscher sig forsigtigt tættere på hjorten, som er optændt af kønsdrift. Der tages ikke nogen chancer. Alt skal lige søges af i kikkerten. For kommer jægerne til at støde et andet dyr, risikerer jagten at blive ødelagt, og hjorten forsvinder. Nu er de to så at sige kommet ind i finalen. Det sidste lille stykke foregår i forsigtig kravl på alle 4. Andreas har fundet et godt fast anlæg, og herfra er det op til Søren.
Afstanden er ca. 135 meter. Hjorten og dåen har ikke bemærket dem. Søren finder et godt anlæg. Nu venter de kun på, at hjorten skal rejse sig. For Søren føles sekunderne som en evighed. Der steht gut, bitte schießen. Hjorten aner uråd. Nu skal der handles. Hjorten er tydeligvis godt ramt, og synet af det vinkende bagben er et rigtig godt tegn. På den langsomme gengivelse ses, at laporkuglen træffer midt på bladet. Den dødeligt ramte hjort løber 40-50 meter, inden den falder. Andreas går stille og roligt frem mod hjorten. Søren er stadig noget agtpågivende, men da Andreas brækker grenen af, erkender jægeren, at alt er okay. Han har fået sin første flotte fuldskuffel. Der er ingen grund til fortsat vagtsomhed, og Søren aflader. Hey, godt. Ja, Glæde smitter. Sørens entusiasme kalder et smil frem hos Andreas, for hvem dette måske er dagligdag, men for Søren er det en dag, han aldrig vil glemme. En fuldvoksen dårhjort opnår en vægt på op mod 100 kilo i dens favoritbiotop, som er løv- og blandingsskove, vekslende med landbrugsarealer, og den også er i stand til at finde føde. Brunstiden falder i medio oktober, og i juni eller juli den følgende sommer sætter dåen den kalv, som er et produkt af brunsten. Final Teil. Danke. Sehr gut. Danke. Det obligatoriske Weidmannshejl ønskes af skytten, og Søren kvitterer med det lige så obligatoriske Weidmannsdank. Wie alt? 9 oder 10 Jahre alt. Gut, ja. 4 Kilo? Ja. Trofæet vejer lige omkring 4 kilo. Måske er det en meget stor sølvmedalje. Ja, muligvis er det en guldmedalje, som Søren har nedlagt. Det er morgenen efter. Andreas og Søren er atter i den smukke efterårsskov. Denne gang et lige så målrettet ærende. Andreas har fortalt Søren om en abnorm hjort, og den oplysning har vakt Sørens interesse. Das ist ganz langsam hier. Okay. Vorsichtig. Ja, es nur ganz langsam gehen. Es ist viele Hirsche hier. Tæt på brunstpladsen er det helt uberegneligt, hvilket verdenshjørne hjortene kommer fra. Ein Hirsch kommt da, ja. Krokodil. Ja, Krokodil. Andreas viser ved sit kropssprog og ansigtsudtryk, at Søren skal gå på listefødder. De er i et område med mange hjorte, og det er vigtigt at komme lydløst og uset frem til hjortenes brunstplads.
er liv og glade dage allerede kort tid efter, de to har indtaget deres pladser. Flere gode hjorte viser sig, men de er ikke i livsfare. Det er som sagt den abnorme hjort, der er målet for morgenens jagt. Søren får lejlighed til i ro og mag at nyde det pragtfulde skue af hjortenes brunstadfærd her midt i oktober. Dårhjortene bruger rigtig meget tid på at grønte og skrabe i jorden. Derved viser de hinanden, hvilke farlige kale de er, og deciderede slagsmål kan måske derved undgås. Voldsomme, langvarige kampe er mere sjældne end hos kronhjorte. Hjorten til venstre har kun én stang og er derved kampmæssigt handicappet. Andreas ved, at hjorten har mistet stangen ved et uheld tidligere på sæsonen, og året efter vil han sætte op helt normalt. Andreas kan sine hjorte. Det er vigtigt for skytten og hans kollegaer at kende dyrene, så de i en kombination af viden om dyrenes alder og studier af, hvornår de trofæmæssigt er ved at toppe, kan beslutte sig for den rette sæson at selektere dem. Normen er, at hjortene skal være 10 år, inden de topper. Ved denne brunstplads har en jæger tidligere på sæsonen skudt en hjort på ikke mindre end 5 kilo. 3 kilo, der er en bisschen mere. Op. Abgebrochen, gekämpft und dann abgebrochen, ja. Okay. Und nächstes Jahr wieder normal. Also ganz hinten auch. Ganz hinten. Okay. 3,7, 3,8. 7-8 Jahre alt. Når Andreas vurderer trofævægten på en hjort, rammer han rigtigt med en fejlmarken på maksimalt 10%. Han kender som sagt alle de gode hjorte på sit revir. Han har et personligt ansvarsområde på 3.000 hektar, hvilket i øvrigt er den laveste arealgrænse for, hvornår jagt må lejes ud i Ungarn. En anden hjort træder nu ind på arenaen. Det er afskudshjorten. I de år Andreas har fulgt hjorten, har den haft en dårlig højere stang. På grund af denne permanente opsætningsfejl har skytten besluttet, at hjorten skal afskydes i år. Abschuss kan abnorm. Det er Abschuss her. Gut Abschuss her. Schön, ja. Dårligt gevir eller ej, så er hjorten i brunst og ønsker at blande sig i årets avl. Netop dette ønske kan han på grund af sit gevir ikke få opfyldt. Hans liv står foran at slutte. Nicht. Ja, ein bisschen hinten. Ja. Aber Lunge auch kaputt. Lunge kaputt. Ja. Okay.
Ja, Sørens kugle sidder en håndsbredde for langt tilbage på bladet, har truffet i lungerne, og hjortens flugt bliver kort. For en sikkerheds skyld har Søren beholdt en patron i kammeret. Men det er ikke længere nødvendigt, og han kan nu aflade sin riffel. Okay. Gut. Zur Abschluss, ja. Sehr schön. Ja. Stark. Ja, ja. Ja. So, einmal zeigen. Danke. Sehr gut. Ja. Sehr gut. Guter Abschluss, ja. Sehr schön. Det kaldes måske en afskudshjort, men trods den lidt negative klang, så er der i allerhøjeste grad tale om god jagt og et flot trofæ, som hjemme hos Søren vil få en placering mindst lige så værdig, som hans første dårhjort vil opnå.